Gas er en ekstrem ren måde at tørre sine varer på. Hvis vi bruger olie, hvad man normalt bruger, når man tørrer, så kommer der oliegasser ind i kornet. Ikke at det er farligt. Når vi bruger gas, er det totalt rent, og det er derfor, når man laver konsumvarer, vi bruger det. Og det er vi meget glade for. Mit navn er Flemming Fuglede Jørgensen, og jeg bor her ved Løkken og driver 850 hektar sammen med min søn. Og det, vi driver landbrug med, det er konsumvarer. Bag ved mig, der ligger 3.000 tons hvede, som bliver brugt til brød. Det er byg til øl, og det er raps til olie, som bliver brugt i fødevareproduktionen. Det er jo sådan, at vi driver flere gårde, og når vi har et mobiltørreri, som vi har her, så kan vi bruge det på alle gårdene. Det er en god måde for os at udnytte husene på, og det er en god måde for os at udnytte kapaciteten på tørreriet. Årsagen til, at vi har samarbejde med Nordbo Energi og har haft det i mange år, det er, at man prøver på at hjælpe os så godt man kan i spidsbelastninger. Og landbruget har spidsbelastninger, når de skal bruge gas. Det er nemlig i høst. Og så er vi så også lidt kompromisløse med de mennesker, vi har samarbejdet. De skal også yde noget ekstra. Og så har det lykkes Nordbo Energi at skaffe os det gas, vi vil have på de tidspunkter, vi har brug for det. Jeg vil gerne fremhæve, at de mennesker, som er knyttet til salgsafdelingen, de er meget service-minded. De har jo en stor opgave, og de gør virkelig det bedste, de kan. Også når vi har de her pressede sæsoner, som vi har. Vi har den holdning i vores forretning her, at hvis vi har et godt samarbejde og kan tale os til ret om tingene, så skifter vi ikke bare firma. Og derfor har vi været i Nordbo Energi efterhånden mange år.